Velkommen til Block Party, en ny ting inde på en server. Jeg kan egentlig, jeg tror godt jeg kan, ja, jeg kan lægge i beskrivelsen. Og det handler om, man skal være på farmen for i hånden. Ellers så dør man. Så ja. Nå. Nej. Jo, nå, jeg tager et skill. Blommerlappen. Oj. Og tager noget tid. Hvor det er så lang tid. Ja. Okay, nej, jeg tror bare, at jeg har lavet en video her nu, og laver en ny med den næste. Vi ses i næste video. Bum, bum, bum.